God aftens. Så er der flødekartofler, hjemmelavede frikadeller. Min førtidspension kom i dag, så jeg synes, det skulle have lidt lækkert. Jeg var nede og handlede, og så jeg, at der var tre frikadeller, 19 kroner. Så kunne jeg så lave med ris, jo. Men der er faktisk ikke så meget fedt i flødekartofler. Så jeg lige cyklede afsted igen og købte flødekartofler. Jeg har også købt 45 æg, 9 kroner pakken, så det var billigt. Jeg har også købt 5 boller, 5 kroner. Så hele fryseren er proppet nu. Med pariser, toast og pølser og alt muligt. Jeg har købt 15 pakker, 17 pakker pariser toast. Og 7 pakker pølser dernede. Fik dem 6 kroner stykket, og det brændte varmt. Nu tager jeg op. Forsigtigt, jeg lige får det ud. Nå, jeg skulle tage hele pladen ud. Hele den her plade ud. Så jeg får fat i det. Så vil jeg lige gå ind. Så flødekartoffel skal lige have noget salt på. Der er faktisk kun 5,5% fedt i flødekartofler, så det er næsten ingenting fedt i. Og peber og lidt mere salt. Der er faktisk noget letmælk også, men lad os gemme det til havregryn. Der er letmælk, gemmer det til gang havregryn. Vi går ind på den her, på den her brændende varme. Så nu vi går ind på den der. Så jeg har ikke restskat i december der, fordi jeg har betalt det sidste restskat, man skal starte forfra. Med restskat i januar. Over 1200, så jeg har 1000 ekstra, så jeg kan sagtens betale mine regninger i morgen. Så, men jeg skal også købe sådan en harddisk 1000 kroner. Der skal også være råd til at gemme mine 1000 kroner. Og min gamle mor skal også have en tank for benzin på et tidspunkt igen, skal hun have måned. Og hvad kan jeg den der tallerken her? Man kan godt lave flødekartofler til 2 mennesker, og så halvanden frikadelle, må det ikke? Så det er jo stadig mad til 2 mennesker, det her. Men jeg har prøvet, man kan ikke rigtig gemme. Der var også flødekartofler 2 kilo. 2 kilo flødekartofler, 42 kroner eller sådan. Men det er ikke rigtigt, det er ikke rigtigt til at dele sådan noget. Brusen havde 2 kilo flødekartofler, så det var sådan 3 gange det her. Jeg ved ikke, om man kan dele sådan en. 3 deler gennem til 2 dage, må lige læse posen. Prøver man på dem sådan flødekartofler skæmme og tage halvdelen og skæmme resten til dagen efter. Så skulle der være sådan nogle 1 kilos poser til
30 kroner, de lavede, som man kunne dele med to. Det var fint nok at dele den her i to også. 2 gange 360 gram, og så to frikadeller. Det var fint nok. Videoen er færdig. Sådan der. Klokken er kvart over tre. Så det smager jo dejligt. Nu kan jeg bare spise to gange om året og sådan. Godt lave sådan, der er kun 3 frikadeller, sådan bare, man kan godt lave 1,5 frikadeller og så. Eller så 2 frikadeller og helt, ikke? Så 1 frikadelle dagen efter med helt, ikke? Det er fint nok. Det er jo hvad der ligger her. Det er på nogle gode frikadeller. Og brusen har egen slagter, det er det der hedder Jemma. Så der er en, der har stået og stik de her.